Mathias, har du en idé? Nej, lige nu læser jeg bare det, min havde skrevet op. Men du vil lige skrive, hvad du tænker. Hvor er det for mig, det er jo... Og du har en irriterende Det de skal lære er, at man kan møde rumfang alle mulige steder og ikke bare en matematikbog. Der kan du bare skrive sammen og lave det samme, altså i det samme dokument. Så det er ret smart. Andre kan se faktisk, hvad en har lavet sådan rigtigt, og samtidig også skrive noget til. For eksempel også kommentarer. Det var noget andet at prøve, i stedet for bare at sidde på et papir. Og så i går aftes, så mig og Rikke havde ikke aftalt, men vi var derinde samtidig. Jeg var bare nedenunder nu. Med sådan, altså så ser jeg, hvordan det er. Altså hvordan man gør og sådan noget. Er det nemt at lære på den måde? Ja, det er sådan rimeligt. Det var ret sjovt, fordi vi sad så langt fra hinanden, så kunne vi stadigvæk skrive sammen. Jeg har fulgt med. Okay. Så lige lærer færdig rumfang. Ja, det var flot. At vi alle sammen er enige om det. Og det er, vi synes alle sammen, det er en god idé. Hvis drengene ikke var med til at synge, så ville vi gerne. Ja. Så kunne de spille på trommer, eller det de gerne ville. Jeg skal ikke sige noget. Vi skal ikke sige noget. Vi skal ikke sige noget. Bare gå. Så til sidst så kommer det ligesom ud af, at man sådan hjælper hinanden alle sammen. Ja.